Hej. I takt med, at vi sejler mere og mere i hurtigt gående joller og skiftjoller og både der føjler, så har SAIK her en hjelm til dem, der virkelig skulle give den fuld gas. Det er en helt let yderskal. Den vejer ikke alverden. På ene siden er der aftagelige protections indeni i forskellige tykkelser, der kommer der med i kassen, så man kan sætte forskellige inderforinger i, så det tilpasser ens hoved. Bagerst tomme kan justeres og strammes ind til hovedet også. Det er ret unikt for sejlerhjelme. Der er en nedover spændet hernede i bunden, altså sådan et flisstykke på, man kan pille af. Sådan et hovedtørende flisstykke, så der ikke har noget, der sidder og knæver under hagen. Jeg har den her i den sorte udgave. Den fås også i en lysegrå, og så fås den i en neongul farve til junior også. Så skal du give den fuld gas og gerne vil passe på hovedet, så kunne SAIK Helmet være noget for dig.